Værsgo. Simone, hvad er det, der skal ske nu? Altså lige nu? Lige nu. Nu er det lige, at vi har lige tabt til de unge, så vi skal ind og have røv på målet. Okay, men hvorfor skal I det? Hvad har I spillet? Vi har spillet 8 mod 8 på en lille bane, og det gik rigtig dårligt. Det gik rigtig dårligt? Ja. Vi havde rigtig mange chancer, og vi scorede ikke. Det fungerede ikke helt? Nej, altså du ved, taktikken var der ikke, og vores forsvar var rigtig dårligt. Jeg synes selv, jeg var rigtig god. Vi siger tak til Simone Rydde. Krum, hvad er det, der sker nu? Der sker det, at de gamle har tabt. De får røv. De får røv. Hvad har I spillet? Vi har spillet unge mod gammel. Hvem glæder du dig mest til at skyde efter? Har du valgt dig et mål? Det må være... Nej, det ved jeg ikke lige nu. Lidt dem alle sammen? Ja. Tak. Så lidt. Jeg ved bare, at folk går efter mig. Kom nu! Kom nu, for helvede! Det er færdigt. Åh! Færdigt! Hold kæft, hvor er det dårligt. Det er jo færdigt. Det er jo færdigt. Det er jo færdigt.